fucking ved at pisse i bukserne af skræk. Der er fløjen sådan en ordentlig motherfucker myg ind på mit værelse, ind på mit vindue. Den kravlede bare sådan lige så stille op ad vindueskarmen, og så fløj den bare ind i mit ansigt, og jeg var bare simpelthen så bange. Og velkommen til mit fine lille børnehjørne, Max Mikkelsen. Hvis nogen af jer folk her bag min kamera linser har fulgt med i Max's liv længe nok, vil I have en hjernecelle, der påminder jer om denne sang. Undskyld, jeg føler mig helt beskidt, når jeg hører den her sang. Men jeg vil dog gerne indrømme, at det er slet ikke nogen dårlig sang, han har lavet. Og grunden til, at jeg siger det, er fordi jeg selv har en Loverboy-sang, som nemt kan overgås. I am so hopelessly trying to talk with this girl I see, oh yeah. Jeg viste den her sang én gang, aldrig igen. Men som den gode mand jeg er, så kan sangen stadigvæk findes inde på min kanal. Now go and make love to it. Literally. Og med det mener jeg, kom der selv lige ansigtet til lyden af min klare robotiske stemme, som IQ Miller valgte at give mig. But hey bro, I still love you. And when I say I love you, I mean that in the most homosexual way possible. Videre skal vi nu til Christian Jensen. De fleste, eller måske jer alle sammen, kender ham fra Waiting For You, eller My Girl. Jeg har faktisk selv ikke hørt sangene, så jeg ved ikke lige, om det var sådan, ordene skulle udtales i sangen. Men nej, I tried. Men jeg har sikkert aldrig nogensinde set ham i Never Gonna Give You Up. Oh ja, så klapper vi lidt med halen, rækker hånden op i vejret og danser lidt hula hula. Se på mig, jeg kommer til dig. Hehehe, hvor det svinger. Christian på pikken. Jamen så kom da. Det er din dag, min skat, for jeg giver nemlig rabat. Hvor er det godt, Christian, hvor er det orgasmisk. Næste stop er Emil Vahl. En gut med ikke kun en forførende stemme, men en krop, der virkelig bare siger spice. Jeg er ikke bøsse. Jo, du er så. Hold kæft, men jo, gå endelig ind på hans kanal og tjek hans musik ud. Som I bedårende mennesker sikkert allerede har. Hvad mener du med, at du ser mit show og ikke kender Emil? Hvor er det liv, mand? Så er vi kommet over i noget hardstyle musik, og jeg kan godt sige, at hvis I ikke har hørt om Chris Sterling, som jeg gerne vil snakke om nu, så bliver jeres kvarter virkelig farlig i nat. Altså ikke fordi jeg selv kommer der, med, eller jeg har tænkt mig at arrangere noget, men altså, give me a break, I try, okay? I try. Men Chris Sterling, som er min tidligere roommate og en af mine top bros, har dedikeret mange timer på hans beats. Jeg vil våge at sige, at han kunne udkonkurrere de timer, en kone bruger i køkkenet. De timer, mænd bruger på at flygte fra deres koner. De timer, børn bruger på at komme op med en falsk historie, så de kan blive hjemme fra skole. Han har brugt mega monster mange timer på hans beats, så jeg vil endelig råde til at tjekke nogle af dem ud. Ikke mindst den her. Så er vi nået til den sidste sanger, som er IQ Miller. Og så en tidligere roommate og top bro. Jeg har igennem de 7 måneder, hvor jeg boede med Anders, virkelig se, hvor dedikeret han er i at lave de her entertainment videoer og sange til hans fans, både parodier og original musik. Hans musik er helt igennem genialt. Hans entertainment videoer bedre end mine. Ja, okay, måske en smule, men kun fordi den måde, han siger hej på. Hej! You. Så tjek nu endelig også hans kanal ud, alt det der, du ved, subscribe, like, comment, favorite, whatever the hell, ikke også? Men altså, de fleste kender jo mig gennem ham, så det har jeg nok allerede gjort. Så det er nok min kanal, der har brug for noget støtte, så please, please, pretty please, go and subscribe to my channel! And if you do that, I will love you in the most homosexual way possible. I've got some amazing skills and an epic power of will. Like a tech warlord, I kill then kill with my shiny sword. If you fall for me, there's no point getting up again. Wave the shields of stealth. Oh no, yeah, oh no, yeah, hard. Oh no, yeah, oh no, yeah, hard. Oh no, yeah, oh no, yeah, hard.